Jeg arbejder jo på systembiologi med det, der hedder bioinformatik, og jeg skal prøve at give jer en lille smule vinkel på, hvad vi laver og hvordan vi bruger matematik og hvorfor det er vigtigt. Man kan sige, at i bioteknologien, hvis vi spoler tilbage, måske 30-40 år i virkeligheden, så var der ikke meget brug for matematik inden for området, fordi som regel, når man målte noget, så var der sådan noget med, at man havde måske fire punkter på en kurve og kunne nemt trække en linje sådan hen i nærheden af dem osv. Der var i virkeligheden ikke så mange data inden for biologien og bioteknologien. Men det er det, der har ændret sig, og vi får sådan en tsunami af data hen over os inden for biologien i de kommende år, hvor vi får brug for matematiske metoder til at analysere data. Det er det, mine slides de handler lidt om. Hvorfor har det ændret sig? Det er bare lige for at vise et par slides også omkring det. I 60'erne og 70'erne osv., der brugte man rigtig store dele af statsbudgetterne på forsvar, på atommissiler osv. Men dengang Gorbachev og Reagan blev enige om at slutte den kolde krig, det var i 86 på Island, der fik man faktisk frigjort en masse midler i statsbudgetterne rundt omkring, og mange af de midler, de gik over i sundhed, i biologi osv. Lige pludselig så var det ikke længere kun fysikerne, som kunne lave store projekter med acceleratorer, som I kender dem nede fra CERN, men man kunne også kaste sig over store projekter i biologien, som for eksempel at sekventere det humane genom, sekventere alle DNA-bogstaverne i vores kromosomer. Det kostede faktisk i omegnen af 20 milliarder kroner at gøre det. Det blev færdigt for cirka 10 år siden. 3 milliarder bogstaver og selvfølgelig en masse data, der er kommet ud af det, som er noget frygteligt råd, som man har brug for en masse matematik til at få skik på. Fordi dataene, de ser jo sådan her ud, når vi kigger på dem i computeren. Det er kun sekvenser. Og hvis ikke vi bruger computermetoder og matematiske modeller til at analysere dem, så får vi ikke ret meget ud af dem. Man får ikke meget ud af at kigge på 3 milliarder bogstaver i en sekvens sådan manuelt på skærmbillederne. I skal huske på, at de 3 milliarder bogstaver dækkede sådan, hvad skal vi kalde det, for et gennemsnitsmenneske. Hver af jer, der sidder her, har i virkeligheden jeres egne sekvenser. Og meget af det, der vil komme til at ske i de næste 20 år, er, at vi vil ligesom gå individuelt til værks på DNA-sekvenserne. Den første sekvens kostede ca. 20 milliarder kroner, men i dag kan man måske lave det samme arbejde for en 4-5.000 kroner eller noget i den stil. Så DNA-information vælter ind i databaserne. Her ser jeg sådan statistik over tid, hvor mange basepar, hvor mange bogstaver der er i databasen, og I kan se her, det er en logaritmisk akse, så der er sådan eksponentiel vækst i foretagendet. Og i øjeblikket er det sådan, så fordoblingstiden for de her DNA-data er cirka 10 måneder. Og det betyder altså, at i de næste 10 måneder, der producerer man lige så meget DNA-information, som man har produceret de sidste 50 år. Og sådan fortsætter det bare igen og igen. Så der er altså godt med jobmulighed, kan man sige, inden for den her del af biologien og bioteknologien. Og som jeg sagde, så spurgte man sådan, da den humane sekvens kom ud i 2001, hvad betyder alt det her? Men i dag er vi interesserede i virkelig at finde ud af, hvordan linker sekvensen til individet, hvem får hvilke bivirkninger af hvilke behandlinger osv. Vi kender alle de her historier om en eller anden 95-årig mand, som har røget 30 cecil, om dagen, og har det fantastisk osv. Vi kender alt muligt til de her historier om, at visse folk kan tåle det utrolige. Hvad er det i deres DNA-sekvenser osv., der gør, at de ikke bliver syge, når de udsætter sig selv for den slags? Det er noget af det, vi er interesseret i at finde ud af. Også i før i tiden, der kiggede man meget på et gen ad gangen. Det, som vi er virkelig interesseret i, det er at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Hvordan arbejder generne sammen? I virkeligheden er det ikke bare ét gen, der er noget galt med, når man får diabetes. Det er måske 400-500 gener. Så det her udtryk systembiologi er noget med at holde mange bolde i luften og forstå, hvordan mange gener, ligesom på sådan en netværksfasong, kan bidrage til en sygdom, for eksempel.
Alt det her med, hvordan sammenhængen er mellem vores gener og hvordan vi egentlig får sygdomme og hvad vi ellers kan. Det er jo noget, der går til langt tilbage. Det er noget, man har diskuteret i mange år. Hvis I kigger i Njáls saga, så var der en af mine islandske PhD-studerende, der fandt denne her, at der sådan set står, at 25% af vores egenskaber kommer fra faren og 25% fra moren og 25% fra ens opvækst og 25% fra navnet. Og det er klart, at vi skal bruge noget matematik for at komme lidt tættere på de her procenter. Fordi vi ved faktisk ikke rigtigt, hvor meget der kommer fra omgivelserne og så videre. Der er masser af vores egenskaber, som ikke bare er styret af generne, men også er styret af omgivelserne. Vi kan bare tage sådan en ting som sædkvalitet, som for 40-50 år siden var glimrende i Danmark. Siden er det gået ned ad bakke, sådan så at vi nærmer os en situation, hvor 10% af de børn, der bliver født, ikke er hjemmelavet. Der har sådan set været nogen inde at hjælpe. Det er jo altså ikke sådan, så at generne har ændret sig i den periode. Det er det kemiske univers, som vi lever i, der har ændret sig. Og det er klart, det påvirker ikke alle lige meget. Men det vælter ind med genomer. Der er projekter, der prøver ligesom at finde ud af de her sammenhænge. Her er et website, som I kan klikke ind på, hvis I vil se en masse individuelle humane genomer. Så noget af det, vi bruger matematikken til, det er jo altså at analysere data, men også sådan noget som at sammenligne sygdomme, fordi det er klart, når man for eksempel kigger på mennesker, så har man jo ikke bare én sygdom, man har ikke bare diabetes, man har også lungekancer, man har masser af andre sygdomme, vi vil gerne prøve sådan lidt kvantitativt at sætte noget matematik på, hvordan sygdomme for eksempel er ens, fordi en af de ting, man fandt ud af med det humane genom, var, at vi sådan set ikke har ret mange gener. Altså mennesket har kun ca. 25.000 gener. Og man havde sat næsen op efter, at vi måske havde 100.000-1.500.000 gener, fordi man havde fundet ud af, en lille orm, som er sådan en millimeter lang, den har ca. 19.000 gener. Så det var virkelig et stort turn-off, kan man sige, at finde ud af, at mennesket har ganske få gener. Det viser sig jo altså, at mange af de gener, vi har, de laver ikke kun én ting, de laver flere ting, og et enkelt gen kan være involveret i mange sygdomme. Så det der med ét gen, én egenskab, den må vi opgive, vi må over sådan en netværksforståelse af det, der foregår. Så alt det her med, hvordan proteinerne vekselvirker, og sådan noget, er noget, vi er interesseret i. Vi kan også finde data i databasen for hvordan proteinerne vekselvirker her, ser I en anden statistik, der viser, hvordan det foregår. Men rent faktisk, så kan vi bruge tekstmining-metoder på sådan nogle sygdomsbeskrivelser. Vi kan prøve at karakterisere dem ved hjælp af ord her i sådan en sygdomsbeskrivelse, hvor der så står en hel masse tekst, som forskellige klinikere har skrevet. Vi kan så pille ord ud med tekstmining-metoder og sådan bestemme deres ordfrekvenser. Her har vi for eksempel brystcancer. Der er en masse ord, der karakteriserer brystcancer. Her har vi skizofreni. Det er nogle andre ord osv. Så kan vi lave nogle lange ordvektorer, som sammenligner sygdommene. Man skulle ikke tro, at man kunne kvantificere overlappet mellem skizofreni og brystcancer for eksempel. Hvis man tager sådan et kontrolleret vokabularium på ca. 20.000 ord, så kan man faktisk godt lave nogle ordvektorer, der ligesom kan beregne afstanden med store matricer over hvad skal man sige, similariteten mellem forskellige sygdomme. Og så måler vi bare vinklen mellem vektorerne, og så finder vi ud af, hvordan de forskellige sygdomme sådan rent klinisk ligner hinanden. Og så kan man for eksempel tage en sygdom. Her er der sådan en sygdom, der hedder The Achieve Syndrome, og måske nogen af jer kender den. Det er jo ikke alle sygdomme, der er sådan, frygtelig dødelige. Det her, det er sådan en lidt morsom sygdom, som er den sygdom, der går ud på, at man begynder at nyse, når man bliver udsat for lys. Der er ret mange, der i virkeligheden lider af den. Man skulle tro, det var sådan en sygdom, som ikke lignede andre sygdomme, men når vi sætter lidt matematik på det her og går igennem databasen over sygdomme, så var den tætteste sygdom, vi kunne finde på den her Achieve syndrom, det var faktisk noget, der hed gastric sneezing, hvor folk begynder at nyse, når de får mad ned i maven.
Og den har faktisk en similaritet på 0,44 til den anden. Og som I kan se her i beskrivelsen, så er den også arvelig osv. Måske er der i virkeligheden nogle gener, der bliver delt mellem de her to forskellige sygdomme. Så alt det her med at sætte tal på, hvordan sygdomme ligner hinanden. I kan ikke forstå alle detaljerne her, men når vi skal lede efter de gener på sådan en kromosom, der relaterer til en bestemt sygdom, så kan vi bruge de her kvantificeringer af overlappet mellem sygdommen til at finde et sygdomsgen meget hurtigere, og det kan så være starten på at lave et nyt lægemiddel, eller måske bare at blive berømt, hvis man finder et sygdomsgen, som mange har let efter, så kan det selvfølgelig også være et mål i sig selv. Men der kan en masse matematik, der ligger bag alt det her med at score similariteten af forskellige sygdomme, så sige, det er gennummer 97 i sådan en liste der, som i virkeligheden med høj sandsynlighed linker til den her bestemte sygdom. Så lad mig bare til sidst sige, at det her med dataanalyse er ikke bare noget, der går på de molekylære data, det med generne og det med proteinerne, hvordan de vekselvirker osv. Men vi er også gået i gang med at kigge på de data, som man har på hospitalerne. Jeg tror lige, jeg dropper hen over denne her. Men det er noget af det sidste, som vi er gået i gang med at gøre, at man kan sammenligne sygdomme ved hjælp af de her ordvektorer, men det samme kan man faktisk gøre med patienter. Når vi tager patientjournalerne fra hospitalerne, så er der en masse tekst i dem. Og her er et af de områder, som vi arbejder med, nemlig dårlig sædkvalitet. Hvis vi kigger på sådan nogle patientjournaler fra mænd, som har dårlig sædkvalitet, så er det ikke så overraskende, at ordet mand optræder ret hyppigt, som I kan se her. Men det betyder så også, at hvis man for eksempel gerne vil kende forskel på patienter, der er i den her gruppe, så kan man ikke bruge det ord til ret meget, fordi de har ikke nogen stor diskriminativ værdi. I kan også se her, kvinde står der som en lille grønt ord der, men altså det er bare ordfrekvenserne, og på samme måde som vi laver ordvektorer for sygdommene, så kan vi også gøre det for patienterne på hospitalet. Og man kan bruge en masse ord, der kommer fra sådan nogle internationale klassifikationssystemer for sygdommen. Der er noget, der hedder ICD-10, og det vil jeg ikke gå i detaljer med, men der findes en masse underopdelinger og hierarkier over ord, som relaterer til sygdommen, som jeg bare bladrer ned igennem. Men det vi altså kan gøre, det er, at vi kan tage sådan en patientjournal her, så kan vi genkende alle de her ord, som står i de her kontrollerede vokabularier, og så kan vi så lave det samme nummer, som vi lavede med sygdommen, at vi kan lave sådan en vektor for hver patient, og så kan vi så begynde at sammenligne patienterne og putte dem i grupper, og så er ideen selvfølgelig også, at man så måske vil vælge den samme behandling for nogen, der ligger tæt på hinanden i forhold til, hvad der står i deres patientjournal, fordi et stort problem på hospitalerne i dag er, at der faktisk ikke er nogen, der læser patientjournalerne mere. Det er der simpelthen ikke tid til. Og hvis I selv eller nogen andre i jeres familie har været indlagt, så har I måske også lagt mærke til det der med, at de starter forfra hele tiden på hospitalerne, fordi de har ikke tid til at læse, hvad der står. Så bare det der med at skaffe et overblik over, hvad der faktisk stod i den her persons patientjournal, er faktisk et interessant område. Så de koder, som lægerne sætter ind i sådan nogle patientjournaler her, de er faktisk sådan meget skæve, fordi de kan rigtig godt lide at sætte de koder ind, som hospitalsafdelingen bliver betalt for at lave analyser på. Så meget af det, der står i registrene i Danmark, det er virkelig meget upræcist. Så når man bruger tekstmining, så kan man altså finde en masse koder, som sådan set burde have stået i registrene, så vi kan få sådan en mere præcis beskrivelse af patienterne. Og der er en masse statistik her for, hvordan de her forskellige koder de ligger i de forskellige afdelinger eller kapitler af det her klassifikationssystem. Det kan vi bare droppe. Men noget af det, man kan bruge den slags data til, det er for eksempel at finde ud af, hvilke sygdomme, der optræder samtidig i sådan en patientkohort. Det er en hel masse patienter fra Sankt Hans her, så det vi har gjort er, at vi har taget ca. 10.000 patientjournaler fra Sankt Hans, og så har vi lavet ordvektorer for patienterne, og så har vi så prøvet at kigge efter, hvilke sygdomme, hvilke 100 sygdomme kovarierer mest med andre sygdomme. Og så er der selvfølgelig sådan nogle grupper, I kan se her, for eksempel HIV, det kovarierer med
stofmisbrug og så videre. Der er en masse ting, som man ligesom forventer i sådan nogle korrelationer. Men det vi selvfølgelig også kigger efter, det er for eksempel bivirkninger, at der er en sygdom, som kommer fra et kapitel, det er farverne, der står herude, som kovarierer med en anden sygdom, som måske kommer fra et helt andet område af det her sygdomsunivers. Så man kan bruge den her form for analyse til at opdage nye bivirkninger af medicin, men man kan også bruge den til at opdage sygdomme, som sådan set optræder samtidig, og som måske optræder samtidig, fordi de deler et gen, der ligger nedenunder. Så vi har ikke så meget tid her, men jeg kan lige vise jer en enkelt opdagelse, som vi lavede. Og det var, at når vi nu analyserede alle de her patientjournaldata, så kunne vi se, at der var to sygdomme, som altid optrådte samtidig. Og den ene frygtelig sygdom var kolera. Og der var faktisk 22 tilfælde på Sankt Hans, hvor når en patient havde kolera, så havde den samme patient også pest. Og nu er pest jo ikke så almindeligt i Danmark mere, men det er klart, at de her termer, pest og kolera, de står jo i det her vokabularium over sygdommen. Og det er jo altså fordi, at det også er en talemåde, ikke? Her ser I patientjournalen, at der bliver beskrevet, at patienten følte, at det var som at vælge mellem pest og kolera. Så man kan sige, at det var sådan en slags positiv kontrol på, at systemet virker. Det skal vi selvfølgelig sortere væk igen, den slags her, fordi det er trivielt. Men vi kan finde den slags korrelationer mellem sygdomme, så det er sådan, at det virker. Men vi kan gå ind og finde generne. For eksempel har vi fundet nogen, der korrelerer skaldhed og migræne osv., som lige pludselig er ret forskellige sygdomme. De har jo selvfølgelig noget med hovedet at gøre, begge to, men lige pludselig så viste det sig måske, at der var et gen her, som blev delt af skaldhedsgenerne og migrænegenerne osv. Man kan bruge den slags data til at lave den her form for analyse. Så lad mig bare gå videre her til denne her. Det vi gør med de her data, det vi bruger matematikken til, det er i virkeligheden at prøve at finde noget data, uden at vide på forhånd, hvad det er, vi leder efter. Man kalder det også for ikke-hypotesedrevet forskning. Normalt i gamle dage, så havde man jo en eller anden hypotese inden for videnskaben. Så satte man et eksperiment op, så fandt man ud af, om det var forkert eller rigtigt. Altså for eksempel falder blykuglen her eller fjeren hurtigst ned på jorden. Ikke? Det er et eksperiment, man kan lave. Men når vi snakker om ikke-hypotesedreven forskning, så starter vi sådan set med alle data, med alt det, der er blevet målt. Og så bruger vi matematikken og computeren til at prøve at finde ud af, om der er nogle sammenhænge i de data. Så det er sådan en baglæns måde at lave videnskab på, som man kan sige, at matematikken og computermetoderne i virkeligheden muliggør. I stedet for at starte med hypotesen, så bruger vi data til at generere en hypotese, og så kan man så gå ud i nogle nye patienter for eksempel og finde ud af, om det er rigtigt. Det er sådan en trend, som er kommet frem inden for bioteknologien. Generere data først, og så spørg bagefter, hvad vi egentlig kan bruge dem til. Og det var der mange, der ikke kunne lide i begyndelsen. Men nu, hvor for eksempel de her udgifter til at sekventere et humant genom er kommet ned på nogle få tusind kroner, så kan man altså overkomme det økonomiske og generere data først, og så kan man så bagefter bruge matematikken til at analysere dem. Så det er noget af det, vi laver inden for bioinformatik. Der er brug for matematik som aldrig før, og helt vildt meget mere, end hvis man sammenligner for 30-40 år siden, hvor at det bare var de her få punkter på en kurve. Nu er vi oversvømmet af data. Terabyte af data har vi. Vi køber måske 100 terabyte disk mere om året over i vores center i bygning 208 for at få plads til alle de her data. Så det var en lille indblik i, hvad vi laver. Vi laver også mange andre ting, der måske er mere sådan industrielt og bioteknologi og mange ting, men det her var altså nogle af de sådan lidt mere eksotiske ting fra den medicinske informatik og bioinformatik. Ja, tak til Søren.